Fra den 25. november er der dømt 80'er nostalgi for alle pengene, når vi har premiere på dokumentaren Aha! The Movie om bandet af samme navn. Og der er nok flere, der vil kunne huske, hvordan de i 80'erne har scrollet med på monsterhittet Take On Me, eller sendt lange blikke efter forsanger Morten Harket. Men dokumentaren her tager os med om bag facaderne og helt ind i maskinrummet hos bandet Aha. Det var jo ingen som hadde gjort det før. Magne ringer, og Paul og jeg skal til England. Vi skal ut og bli internasjonale popstjerner. Norge er for lite for oss. Hvis man liksom meg primært husker Aha for nettopp Take On Me, og måske til nød deres titelnummer til James Bond, så kommer det faktisk bag på en, hvor kæmpestort et band Aha stadig er den dag i dag. Et af verdens allerstørste livebands. Og filmen fortæller os hvorfor. 35 år efter deres gennembrud, så skaber de nemlig stadig magi på scenen. Til glæde for millioner af fans over hele verden. Jeg tror ikke folk er helt klar over hvor store de fortsatt er. Det er et av de største livebandene i verden. Filmen følger bandet over en periode på 4 år, men tager os også med helt tilbage til begyndelsen, hvor 3 pure unge mænd følger den umulige drøm om at blive Norges eneste, første internationale popstjerner. Anything you liked, you only liked it because you saw yourself in that part as that band. That was the big escape. Drømmen går i opfyldelse i 1985, da Take On Me brager ind på den amerikanske hitliste. The first time a Norwegian group has made it big all over the world. Og derfra spinder den helt ud af kontrol. Filmen giver os et intimt indblik i de kreative og personlige dynamikker, der er imellem de 3 stærke individer i gruppen. 3 mennesker, som er vokset op sammen, men i hver sin retning. De bliver kørt til koncerterne i hver sin bil. De har hver deres garderober, og de har ikke så meget med hinanden at gøre derudover. Man får en fornemmelse for, hvad succesen har kostet. Dette er min kokong, når vi er ute og rejser. Jeg foretrækker det langt fremfor at fly. Dette er det eneste stedet, hvor det er faktisk stille. Så det har en enorm betydning. Men de mødes på scenen og gør det, de alle 3 elsker allermest. Spiller musik. Og det behøver man altså ikke at være en garvet Aha-fan for at sætte pris på, for det her er en ret fed film. Og hvis du ikke allerede er fan, så er der en god chance for, at du er det, når du forlader salen. Aha! The Movie kan ses i landets biografer fra den 25. november.